Mit navn er Mette Dittmer. Jeg har designet og solgt boligtilbehør under eget navn siden 1995. I efteråret 2012 indgik jeg et samarbejde med AIDA om produktion, markedsføring og salg af borddæknings- og køkkenprodukter. Jeg vil gerne fortælle dig lidt om projektet omkring Hjertekoppen, som er et projekt, der støtter Børnefonden. Alt for mange af de afrikanske børn får ikke rent vand i løbet af dagen. Det gør dem trætte, og de risikerer at dehydrere eller få alvorlige sygdomme. Den humanitære organisation Børnefonden har til og med 2012 modtaget donationer fra vores salg af Hjertekoppen og andre hjerteprodukter. Det har indtil nu finansieret opførelsen af 19 vandtanke i børnehaver og på skoler i Benin i Afrika. Det har betydet, at flere tusinde børn nu er sikret rent drikkevand hver dag. AIDA fortsætter de humanitære samarbejde med Børnefonden og forventer at sponsorere minimum 14 vandtanke årligt ved salg af mine hjerteprodukter. Med tiden er der kommet flere produkter til hjerteserien. Blandt andet termokruset, som jeg personligt er ret begejstret for. Det er meget funktionelt med den dobbelte porcelænsvæg, så man ikke brænder fingrene, og alligevel er det let og tyndt. Det gør mig faktisk utroligt taknemmelig at være i stand til at hjælpe børn i nød. Jeg håber virkelig, at rigtig mange vil gå ud og købe hjerteprodukterne, for at glæde sig selv og andre med dem, for det er en virkelig god sag, man støtter.